Men der er 3 ting, når vi snakker brød. Der er det hjemmebagte, så er der det, der er bagt hos bageren, som gør det med kærlighed og kvalitet for øje, og så er der det industrielle brød. Og jeg vil til hver en tid holde mig fuldstændig fra det industrielle brød. Altså, det er enten den bevidste bager, der ved, hvad de laver, eller det hjemmebagte. Og det industrielle brød, det handler om, at det simpelthen er lavet på en måde, så jeg mener ikke, det smager nok. Jeg mener, der er for meget salt i. Og som oftest, så har det simpelthen ikke hævet den tid, det skal. Og det er lavet på alle mulige måder, vi ikke kan gennemskue, og der er alt for mange tilsætningsstoffer i. Så derfor mange mennesker synes, at det er for besværligt og ikke og skal lære det og alt sådan noget, men især rugbrød, der mener jeg, der er det faktisk meget nemt at komme ind i en rutine, hvor man kan bage brød hver lørdag eller hver søndag eller hver mandag aften, og det passer jo nærmest sig selv. Det tager 3 minutter at røre det sammen, og så står det i 24 timer, så skal man røre lidt igen, og så står det lidt igen, og så skal det i ovnen. Så det er jo ikke, fordi det er arbejdskrævende, men det kan selvfølgelig godt være uoverskueligt i den her verden af krav om alt muligt. Så jeg vil ikke være hende der siger, man skal også have tid til at bage brød. Jeg synes, folk skal bruge det, hvis de kan. Men samtidig så vil jeg gerne understrege, at jeg mener, at bage ens eget brød giver en tiden tilbage. Så det har også nogle andre fordele, hvis man kan overskue det. Og det er, man kan ikke forcere det. Det er bare noget, man gør, og det er hyggeligt. Og jeg synes nærmest, det er sådan lidt terapeutisk, så derfor er jeg rigtig meget glad for at bage. Mel betyder helt ufatteligt meget. Altså, mel er en råvare på linje med alt muligt andet, så kvaliteten af melet har alt betydning, og smagen af mel. Og den smag og den kvalitet, melen får, har jo noget at gøre med den jord, der har groet i. Så mel er ikke mel. Er al skallen med? Er kimen med? Det har rigtig meget at sige for smagen. Og så, hvornår er det, hvor gammelt er det? Hvor længe har det stået, siden det blev malet? Så mel er ikke bare mel. Det er ikke ligesom, dengang jeg var lille, så købte man bare den der pose Amo, og så gik man hjem og bagte det hele med den. Der er simpelthen sket så meget, og vi har jo også faktisk en del møller at vælge fra, så vi har rigtig mange fantastiske mærker af god, og så vil jeg sige økologisk, fordi jeg bruger altid økologisk mel, jeg bruger aldrig andet.